Og se, yes, der er rød. Klar mig. Det er ligesom at være tilrettelægger, og det er skide godt. Du har også det tilrettelægger stolen, det der faktisk. Ja, lad mig se. Mm. Pæn goddag. Hvem er du? Jamen, jeg hedder Christian Drastrup, 37 år gammel, bor i en lille by lidt nord for Aarhus, og går og hygger ligesom dig med nogle YouTube-videoer. Hvor længe har du boet der? Jamen, byen jeg bor i lige nu er jo faktisk der, jeg er født og opvokset. Okay. Og så har jeg jo haft afstikker. Jeg har både boet lidt på Sjælland, jeg har boet lidt i Randers, og den vej igennem. Men lige der, hvor jeg bor nu, der er jeg nærmest født og vokset op. Hvordan, nu sidder vi her med dit kærtegnede. Er det 8 år, du har haft den her bil? Den her Ford har jeg haft i 8 år, ja. Det kom så faktisk således, at for godt og vel 8 år siden, der sad jeg til en familiemiddag og snakkede med mine brødre om, at det kunne faktisk være sjovt at have en bil, som man kunne have lov til at skrue i, og som man kunne have lov til at lære, hvordan mekanikken var. Fordi på derværende tidspunkt havde jeg en folkevogn, en Passat, og jeg har altid syntes, at det var vigtigt at have en bil, og det har altid været sjovt at have biler, men det har været et transportmiddel, som jeg var nødvendig at have i morgen også. Så det der med at tage en bil, og så skille den ad, eller forsøge at skifte bremser på den, og så kan man ikke finde ud af det, det var bare ikke en mulighed, fordi at den skulle kunne køre i morgen igen. Og jeg har altid et eller andet sted været glad for det der med at skille ting ad, og prøve på at reparere det, og så samle det igen. Så derfor synes jeg, det kunne være sjovt at have en bil. Og så var det, min bror sagde, at han kendte faktisk en, der havde sådan en gammel Ford til at stå, som han ikke kunne have mere, og som vi måske kunne få lov til at købe relativt billigt, så vi kunne komme i gang. Og på det tidspunkt må jeg indrømme, at eje en veteranbil, det var da en drøm, men det var noget, der lå virkelig altså fjernt at kunne få det realiseret. I løbet af, jamen det var i marts måned, vi snakkede om det, og til påske, der ringede han og sagde, nu har jeg sgu købt den af ham, og så taggede lidt, at hvis ikke jeg ville have den, så tog min bror den, men så valgte jeg at købe den. Og så har jeg egentlig haft den lige siden. Nu sagde du, det har altid været en drøm at have en veteranbil, og så sagde du også, at du har haft en Passat. Så spørger jeg sådan lidt, Passaten, den nævner du, fordi at den har en anden form for motor og tilgang til det, den har noget mere mekanik eller noget mere elektronik? Eller, altså, det er klart, en nyere bil dengang, den var jo fra dengang til 8 år tilbage, var den jo fra 2004, så det var jo en 20-årig, det var den ikke dengang, kan jeg så lige regne ud, men det er jo i hvert fald en 16-årig, en 15-16-årig bil på det tidspunkt. Og der er klart, der er forskel fra en bil, der er produceret i 1969, samme år som vi fløj til månen første gang, og så en bil, der er produceret efter 2000. Vi har at gøre med en motor, som er udviklet ud over rigtig, rigtig mange år, og som er blevet, som jo har fået alt muligt elektronisk på. Det vil sige, at skulle finde ud af mekanikken omkring det her er svært i forhold til at kigge på sådan en motor her, som er i dens opbygning sindssygt enkelt. Hvad sker der så? Altså, hvordan overtager du bilen? For din bror har umiddelbart købt den på det her tidspunkt. Så går du bare ned i banken og knalder døren ind og siger, at jeg skal låne penge, fordi jeg har fået den det her fantastiske gamle lig. Ja, mere eller mindre. Altså, nu var jeg så heldig stillet, at jeg ikke var nødt til at gå ned og snakke med banken omkring at få den her. Og man kan sige, når jeg tænkte veteranbiler, så tænkte jeg jo, at jeg skulle ud og købe en amerikanerbil til 100.000 eller sådan noget, ikke? Altså, det var jo det, jeg tænkte. Altså, jeg havde jo slet ikke tænkt i de tanker, at man måske kunne få noget, der var billigere. Jeg kender ikke en skid til Ford som sådan. Jeg har ikke noget. Altså, nu det her jo, fordi det kan jo godt være, at man så sidder og tænker, jamen, hov, det her det er jo en amerikansk. Det er jo Ford, der er jo amerikansk. Men det her for dem, og det vidste jeg heller ikke dengang, men Ford har jo 2 forskellige veje af deres biler. De har den europæiske del, og så har de den amerikanske del. Og den her er faktisk lavet på Fords fabrikker i Køln, så den er tysk i princippet. Og derfor har den ingenting at gøre. Den har selvfølgelig nogle aner for det amerikanske, dens brede design, den lidt klodsede opbygning og sådan nogle ting. Men den er egentlig til det europæiske marked og egentlig en europæer, ligesom Mondeoen og Sierraen og hvad hedder det, Escorten og hvad der ellers var, ikke også. De ligner sådan lidt hinanden. Det her, det var jo, for den gang var det jo den store direktørvogn, hvor Escorten var den lidt mere smarte og hurtig og så videre, ikke også? Så jeg plejer altid at drille lidt med, at det er en halv amerikaner, jeg fik der. Men jeg kom til den for relativt få penge. Må vi få at vide, hvad få penge er? Nej, eller? Det er hemmeligt. Nej, det vil vi ikke af. Nej, det er hemmeligt. Er der en årsag til, at du holder det tæt til kroppen?
den? Ja, både ja og nej. Det kunne jo være, at jeg havde lyst til at sælge den en dag. Selvfølgelig. Det kan ikke være en forhandlingsmulighed, hvad jeg har givet for den, men lad mig bare sige det sådan, at den kan de fleste, som vil det, komme til i den prisklasse. Okay. Hvis vi nu bare siger 25.000, så, ja, så er vi verden højere eller mindre. Så er vi verden højere eller mindre, ja. Okay. Det er det, den er forsikret for. Det er den forsikret for, okay. Og veteranbil, det har du i blodet fra... Ingen steder. Overhovedet faktisk ikke? Overhovedet ingen steder. Altså, jeg har ikke... Har du været bilentusiast siden du var... Jeg har altid godt kunne lide biler. Altså, jeg har brugt usandsynlig lang tid på at sidde bag rattet på min fars og på min bedstefars og alle de biler, jeg kunne komme i nærheden af og sidde og lege og sidde og styre og sidde og skifte gear og sådan nogle ting. Men det har aldrig sådan interesseret mig på den måde. Det er mere det her med at kunne skille ting ad og samle det igen og så få det til at virke og finde ud af, hvordan tingene de virker og hvorfor de virker sådan. Mange af de ting, der er i sådan en Ford her med sådan en motor, er jo den enkle version af den... Altså den videreudviklede, ikke? Altså af, hvad de nye motorer, de er i dag. Så det med at vokse op med en eller anden form for passion for at sidde bag rattet, har ikke givet dig arbejdsløst for, som chauffør? Eller det er mere det her med at skille skidtet ad og samle det igen. Kan du trække en rød tråd tilbage til måske tohjulet køretøj, såsom knallert eller scooter, eller et eller andet, hvor du ligesom siger, ah, det var der, det opstod? Nej. Der er ikke nogen tvivl om, at det her det er selvfølgelig også en del af at være nostalgisk og kunne lide de gamle biler og kunne lide, hvordan tingene var engang. Men der er noget helt andet og meget mere, hvad skal man sige, essentielt har jeg fundet ud af efter at have købt den i det at have den her bil her. Fordi ikke nok med, at den har sindssyg sjæl. Meget mere end hvilken som helst anden nyere bil, du kan få i dag. Man kan virkelig mærke, at denne her bil, den har en historie. Og som sagt, jeg aner intet om den, da jeg købte den. Intet overhovedet. Jeg vidste, at der var en, der ejede den, og han skulle af med det. Og så var det sådan set det. Men bare det at sådan begynde at dykke ned i, jamen, hvad er historien? Hvad er historien på lige præcis Taunus, som det her det er? Duften af den, den måde, den er sat, den dufter fuldstændig som i min barndom, når man kom ind i en bil dengang. Og det er jo klart, fordi det er jo de biler, der ligesom var råd til dengang, jo også de gamle udslidte 70'er biler. Ikke? Duften af den, den dufter helt, altså det der lim, der er blevet brugt til at lime tagbeklædning på og sådan nogle ting. Jeg er helt sikker på, det er pisse usundt, men den dufter helt specielt. Og det betyder også, at du kommer ind i sådan en form for tidslomme, når du sætter dig ind i det. Det er ligesom om tiden den bliver sådan bremset en lille bitte smule. Alting går lidt langsommere, og alting skal nok gå. Reglen for mig er, at fra første færd, at jeg ejede den her bil her, så satte jeg mig ind i den, og så drejede jeg nøglen. Og når man gjorde det, så vidste man, at det var ikke noget, jeg skulle nå. Jeg skulle ikke noget sted hen, jeg skulle ikke nå noget. Vi tog det bare på gefylen. Og så pluder den her bil afsted, og du kan nærmest høre hver en lille bold inde i den, der raller og rasler, og du lytter efter, hvordan lyder den i dag i forhold til, hvordan lød den i går, og er der noget, jeg skal gøre noget ved? Jamen det kan noget, det kan bare noget helt specielt, og det, ja, det er bare sindssygt lækkert at få lov til. Nu nævnte du det her personlighed ved køretøjet før. Vil den starte, vil den ikke starte personlighed? Er det det, du tænker? Også det. Altså, den kan have gode dage, og den kan have dårlige dage. Hjælper det så, at den nu så den lidt på hjælpen? Ja. Så får den, du ved, og der er også nogle ting. Så er der en dør, og den skal lukkes på en helt bestemt måde. Og hvis det bliver lidt for varmt, så har jeg et panel, for eksempel, der giver sig en lille bitte smule, og så sidder det fast i døren, når du åbner. Og det skal man lige vide. Og man skal lige vide, at ved nedgearing, når man kommer kørende omkring et kryds, så slår den altså igen, hvis du ikke giver den det rigtige gas og sådan noget. Du er med til at køre den her bil. Du sætter dig ikke ind bare at køre den ned og handler. Du er med til at køre den, og du er med til, at det skal gå godt. Du skal sætte dig ned og vente. Når du starter den, skal du sidde og vente på, at motoren bliver varm, før du kører. Springer ikke bare en drejenøgle, så kører du. Det er du nødt til lige at vente, fordi hvis du ikke venter, så kan det være, at du går ud hernede i krydset, og så kan den bare ikke starte i en halv time, fordi så er den druknet, og så holder du bare der. Altså, der er så mange ting, som gør, at det her, når du sætter dig ud i den, så skal du bruge hovedet, og du skal køre, og du skal ville det, for ellers så går det galt. Og I skal have en form for bånd. Ja, man samarbejder om at køre en tur. Det er ikke bare at sætte dig ud, og så bare regne med, at den kører. Så den har en eller anden sjæl. Og den sjæl er du med, den er man nødt til at gøre, ellers så dur det ikke. Altså, du kan ikke sammenligne med et køretøj i dag, vel? Både og, fordi at det her, altså de her generationer, som ligger der tilbage i 60'erne, er jo sådan set alle sammen, hvad skal man sige, bedsteforældrene til de biler, der kører rundt i dag. En anden charme ting, jeg synes, der er ved den her, det er, at hvis du kigger på den i profil,
sådan fuldstændig ligesom man ville tegne en bil, når man var 7 år gammel. Fuldstændigt. En firkantet kasse med en skrå kasse ovenpå, og så to runde hjul. Og selvfølgelig er der også køreglæde i at køre nyere biler, men det er bare det der, jeg ser det i hvert fald, bare det her med, at der er et transportmiddel, som også kan have en charme, og som også man kan være glad for i sin dagligdag. Min normale daily driver bil, som er en Skoda fra 2011, er jeg jo sindssygt glad for, og jeg elsker at køre i den og sådan nogle ting, men som oftest har jeg et mål med den tur. Jeg skal være et sted på et bestemt tidspunkt, og derfor så er den mere bare en driftsikker makker, som jeg selvfølgelig også kan bruge lidt hjerneaktivitet på og styre og sådan nogle ting, men den gør, hvad den får besked på, og den starter hver gang, og hvis ikke den starter, så fortæller den med et computersystem, hvad for en sensor, der måske er gået i stykker, eller hvad for en retning, jeg lige skal kigge i, eller mine mekanikere skal kigge i, og så bliver det ordnet. Hvorimod det her, det kræver både at gå på internettet og begynde at læse, eller tage ud og snakke med en eller anden, der hedder Jørgen, som bor et eller andet sted ude på landet, der har en lade, hvor han har 1000 af dem her til at stå, og han ved lige præcis, at det er denne her dingenot, som skal skrues halvt ind i denne her hemstergems, og så kan det køre igen. Og det ved han kun. Det kan du ikke finde frem til. Altså, det er sådan noget, jeg synes, der er charmerende ved denne her. Hvorimod en bil, man bruger til dagligdag, det er bare en ting, som den skal bare laves, og så kører den videre igen. Og det ved mekanikeren, fordi det har han gjort 1000 gange før, og det kører bare. Hvor det her har noget historie, og hvor man ligesom i alle henseender bliver man ligesom nødt til at tage det lidt roligt med denne her. Fordi ligegyldigt hvad det er, jamen, så er det måske noget, der skal specielt laves, eller noget, der skal bestilles hjem i hvert fald, eller noget, som du lige skal finde ud af, hvem der har 4 liggende af. Et godt eksempel er rudehejset på denne her. Det laves ikke mere, det findes ikke mere, og det er lavet på sådan et kædetræk, og det kædetræk, det ruster på et eller andet tidspunkt, så virker ruden ikke mere. Så du kan ikke bare gå ud til Hansen og sige, jamen, jeg skal bare bruge et nyt rudetræk, eller nyt rudehejs. Det kan du ikke. Så du hvad gør du så? Jamen, så er man jo nødt til at gå på de her forum, så er der heldigvis en Ford-klub. Fordi jeg tænker nemlig på angående reservedele, hvad fanden gør du? Fordi ja. Det er ikke bare, som du selv siger, ud til Hansen, eller ud i Biltema, eller et eller andet sted, hvor du kan få reservedele til køretøj til nutiden. Ja. Hvorimod det her, det er jo enten noget, hvor du skal finde en eller anden, der kan banke noget selv, eller smide noget selv, eller ja. Et eller andet. Ja. Er der virkelig mennesker, der går med sådan nogle her på lager, og bare går og venter på, der er en eller anden som dig, som går og venter på, ja. at noget går i stykker, og så skal du gå ringe til, ja. Til Jørgen for eksempel. Ja. Og han går bare med og gnider sig i hænderne, fordi ja. Det kommer til at koste. Ja, ja. Det vil jeg så sige. Det sjove er jo, at de fleste af de mennesker, som har noget med det her at gøre, har alle sammen grå skæg. Og der er jeg jo lidt ung i det her. Ja. Men det betyder også, selvfølgelig er der nogen, der tjener rigtig gode penge på det. Men de fleste, de synes også, det er fedt, at der er nogen, der er med, og der er lidt frisk blod i det og sådan nogle ting. Så de fleste, ja, de hamstrer. Når de ser en gammel, udtjent Ford, der holder afsted, så køber de den, og så skiller de den ad og skræller den for reservedele. Så er der så også i Tyskland et Ford-lager med reservedele til de her modeller, altså fra 60'erne op efter. Okay. Som har købt hele Fords bagkatalog, simpelthen. Ja. Så det er faktisk muligt at købe de fleste reservedele i Tyskland til bilen. Men det sjove, det er vel et eller andet sted at tage ud til Jørgen. Og finde det. Og få en kop kaffe, få en sludder, få en sladder, få noget historie. Ja, og se deres biler. Og spørge dem, har du også det problem, at den overtænder, når det er det? Ja, du skal bare lige, så skal du gøre sådan og sådan, ikke? Det synes jeg er sjovt. Og så, altså, man vil måske sige om min, at den er kønt langt fra, og langt fra køn. Og det er helt enig med. Og i al den tid, jeg har fusket med biler, eller hvad det nu ellers har været, og det har jeg nok arvet fra min far, så vil jeg nok karakterisere mig som værende den, der hedder Christian Godtnok. Det betyder i al sin enkelhed, at jeg laver en masse fusk. En masse fusk og en masse ting, hvor at hvis nogen havde set det, så korsede de sig nok. Blandt andet min generator er en generator for en eller anden. Jeg ved ikke, hvilken bil det er, men det er i hvert fald ikke en, der passer på her. Men så har jeg med min bror smedet et stykke jern og bøjet det, så det kunne passe ordentligt på og sådan nogle ting. Og så kører det fint nok. Så virker det godt nok. Og så med en veteranbil, som denne her. Du tager til træf, ikke? Ja, det er jeg godt fundet på. Og når du nu tager til træf, når du så ruller ind over kantstenen sådan et sted, så som du selv sagde lige før, langt fra, godt ud langt fra. Hvordan har du det så, når du ruller ind over dørtrin der ved dem, sådan et træf der? Jeg har det pissefedt med. Fordi
det er jo ikke, det er jo, som du selv siger, det er jo ikke den kønneste af, af modeller, der er derude. Overhovedet ikke. Og ved du hvad, det er faktisk lidt sjovt med det der. Fordi jeg blev sindssygt imponeret over, hvor mange mennesker... Altså nu har jeg været så heldig i mit liv at køre ret mange fede biler. Prøvet at låne dem af den ene eller den anden årsag. Den der er nok den, jeg har fået sådan flest reaktioner på, når jeg har stået forskellige steder. Nu har vi lige tanket bilen. Det er faktisk sjældent, at jeg har fået lov til at tanke min bil i fred. Uden, og det er super hyggeligt, det er slet ikke det. Uden at der er nogen, der lige kommer over og fortæller mig, det er godt nok en fed bil, eller det er godt nok sejt, og sådan nogle ting. Dejligt at se en barndom eller noget. Da vi kørte, vi har lige været ude og køre en tur forbi Vebbestrup Is. Der var en, der råbte fed bil, da jeg kørte ud og drejte forbi. Og grænvoksne mænd, som stopper op på vejen, og hvor man sådan kan se, at de går i deres egne tanker, og så starter et kæmpe smil, og så får man lige en tommelfinger, eller nogen hilser på en. Det er helt sindssygt, og det, som jeg har grundlagt det på, det er jo, at denne her var så almen kendt i bybilledet tilbage i 60'erne og 70'erne. Så alle har en far, hvis bror, eller faren selv, eller whatever, der har haft sådan en her, og kan fortælle en historie om den. Hvordan og hvorledes. Jeg havde en ældre dame, der kom og fortalte mig, at hun havde lagt om i hattehylden på sådan en, når de kørte på ferie, ikke? Altså, de har siddet 8 mand i bilen, ikke? Og der var ikke sikkert sæler i. Der er ikke en skid. Det var bare at køre, de røg smøg alle sammen, også børnene, ikke? Altså, det er sådan noget, jeg synes, der er fantastisk at høre om, og det er sådan noget, jeg synes, der er fedt. Så det giver bare et kæmpe smil på læben at komme anstigende i denne her vogn. Jeg har faktisk kun prøvet en gang, hvor det var sådan lidt tvivlsomt, hvor jeg kæmpede med den i silende regnvejr i Randers, hvor der så er en eller anden smart i en fart fyr, der tager en parkeringsplads lige foran næsen på mig, fordi den her er sådan lidt større, lige man er rundt med at ringe servostyring. Så han kører lige ind og tager parkeringspladsen foran mig, og så vil han slås, fordi jeg sagde til ham, det synes jeg måske var lidt frækt gjort. Og så ville jeg jo køre derfra, og resulterer i, at jeg drukner den, så den ikke kan starte, og så holder jeg. Ja, men det var en forfærdelig dag. Men ellers så er der faktisk kun gode minder med bilen, og når jeg er ude at køre, så, altså det er den der, man får den der, kommer ind i den her æggeskal af, at vi skal ikke have travlt. Nej. Vi kan bare hygge. Som du sagde før, det der tidslomme og lugte, mm. Jeg mindes nemlig også, når jeg sad som barn på bagsædet af min fars bil, den der duft af bly, det var ikke blyfri, hvad hedder det der? Ja, blyholdig. Benzin, som de hældte på dengang. Mm. Det var simpelthen mystisk, fordi den oplevelse, den fik jeg lidt igen, dengang jeg satte mig ind i din. Det lugter også lidt som totakt. Ja. Der er bare noget duft og noget lugt over det. Nogen vil kalde det stank, ikke? Men, jo, benzin stinker, men det er, altså det er, og det er simpelthen fordi, at her er der ikke noget computer. Der er ingen computer, der sidder og styrer, hvor meget benzin der skal ind. Så nogle gange så kommer der lidt for meget benzin ind, og så lugter det altså lidt. Og det gør den altså, fordi det er bare en stor jernklump, som der holder benzinen, der sprøjter det ind i motoren. Ikke? Også, ja. Den er dum. Ja, så lugter den lidt af benzin. Men jeg lader bare mærke til det, fordi også dengang, vi var over tanker, og jamen, der var lige nogle minder for mig selv her, der røg frem også. Ja. Hvilket også er pisse hyggeligt et eller andet sted. Og der er noget, som du selv siger, nostalgisk over det, ikke? Bestemt. Christian, hvad er fremtiden med dig den her? Det er et godt spørgsmål. Altså, nu har jeg lige fået den synet sidste år. Så får man 8 år. Så får man 8, ja. Så jeg har i hvert fald... Fordi det er ikke normalt med nutidens biler. Nej, der skal man synes for andet år. Ja. Men de her veteraner BVA'erne her, de kan godt få lov til at... Det var en ret stor... Det var faktisk... en god milepæl. Ja, og det var også lidt hårdt. Nå, altså, den der var meget, der skulle laves på den. Så jeg har egentlig altid sagt det, og i det der princip der med, at tingene skal være, at det skal være godt nok. Der er ting, jeg ikke går på kompromis med. Den skal kunne styre, og den skal kunne bremse. Sikkert. Apropos styring, så sagde du noget, dengang vi sad og kørte. Ja, den har slør, men det må den godt, fordi at den ikke er med... Med servostyring og alt. Nej, jamen, nej, det har noget at gøre med... Nu kan jeg ikke lige huske, hvad det... Nej, det jeg faktisk vil frem til, det var, at du sagde lidt ligesom, at det var fars film, biler og det ja, der. Ja. Ligesom de der far til fire film, hvor de sidder... Ja, når de kører... Det er faktisk sådan, man sidder. Jeg har altid synes, at det var sådan, de måtte jo ja, helvede ja, til. De må køre enormt dårligt på de film der. Men du sidder jo sådan her. Ja, der var noget charme over det. Det er der, men det er fordi, den er ikke tandstangstyret. Den er noget andet. Og derfor må der gerne være slør i rattet. Men nej, den begyndte at ruste. Og den er begyndt at ruste rigtig meget. Så den er blevet lavet, der har været skåret hul op. Hele vejen igennem bunden i min i førersiden har der været skåret hul op og blevet svejset nye plader i og blevet lavet ordentligt. Jeg vil gerne have at vide, hvad er din plan med den her? Men fremtiden,
aner jeg simpelthen ikke. Altså som... Du vil ikke shine den fuldstændig op og gøre den lækker og smækker og kan sælge den for en halv million? Aldrig. Eller... Nej. Altså, for det første har jeg ingen intention om at sælge den til nogen som helst. Det er min bil. Det er din bil? Ja. Indtil den skal skrottes? Ja, det er det. Jamen, jeg tænkte nemlig på, om den skulle nylakeres, så den skulle have alt muligt. Nej. Den skal have sådan... Den har det liv, der hedder godt nok. Ja. Den ser sådan her ud. Altså det kan godt være, og det kommer nok til at ske, at jeg kommer til at slive sådan noget som det her, som noget, der er blevet plet malet før, og nu er der begyndt at gå rust igennem det igen. Den har noget nede på hjørnerne, hvor der er noget, det kan godt lige slives af og få noget grunder. Den har fået lavet skærmkasser, som også er begyndt at pimple lidt igennem, som selvfølgelig også skal slives ned og have noget grunder. Så har den altså nogle huller ind i selve karossen, som ikke gør noget for dens bæreegenskab, men selvfølgelig gør noget for, om det, man har i bagagerummet, det skal være tørt. Tørt eller hvad? Ja. Sådan nogle ting skal laves på den. Men det er jo også en pige eller en dame eller en herre med en del år på banen. Ja, det er en ældre frue, og det er det altså bare. Og det kommer lidt til at være hele tiden, og den har den patina, den har. Den kommer ikke til at blive omlakeret. Nej, okay. På intet tidspunkt. Nej. Fordi at det er også en af de ting, der er med mig, det er, jeg er en fjummerhoved. Jeg kommer til at ødelægge ting. Så nogle gange, så hvis jeg skal til at gå og lave med den her, skal være sådan så nænsom med den. Det kan jeg ikke. Lige pludselig kommer jeg til at gå ind i den og lave en rids på den, og så er jeg mega sur. Så er du faktisk ked af det? Ja, så er jeg jo ked af det, hvis den var helt ny. Nu bliver jeg også ked af det, men det går nok, fordi kan jeg måske lige selv lave det, ikke også? Så den her står med det patina, den kommer til at stå med. Den kommer ikke til at blive shined mere eller mindre op. Det kan godt være, at den lige får et par nye sæder. Og så er det det? Ja, det vil jeg sige. Det er nemlig fordi, jeg lader mærke til, på nogle af dine vlogs, har du haft noget entusiasme omkring en Ford Mustang, eller hvad filen var, det var. Og han gik så hen og investerede i et nyt køretøj, som så... Ja, han solgte den, og så købte han nyt. Er der en slutning på den serie frekvenser, du lavede der? Ja, slutningen var, at vi stoppede med at være venner. Okay, så I fik ikke filmet det til ende? Nej. Fordi jeg har ikke set så langt på den. Nej, men han fik lavet sin bil og fik kørt rundt med den. Men okay. Vores venskab sluttede, så derfor blev der ikke mere af det. Men den kører. Okay. Men det vil jeg skynde mig lige at sige, det var også mest hans drøm. Ja. Altså, fordi... Jamen, det var bare, jeg lagde mærke til, at du virkede entusiastisk omkring det. Nemlig, helt vildt. Og det var fedt at filme og fedt at være med. Og, helt sikkert, det var det også. Og på sidelinjen og sådan noget. Men det var hans drøm. Jeg siger tusind tak for din tid, Christian. Jamen velbekomme. Det var rart, jeg må komme. Det var, jamen det er jo ude imod natur, der vi alle jo velkommen. Det er jo dejligt. Kan du så ikke lige sige din gamle slutning ind her? Jamen den kan jeg da ikke huske. Hej hej. Hold dig lækker til, vi ses igen. Nå ja. Jamen, det siger jeg. Det får du godt. Okay. Tak for din tid, Christian. Ja, velkommen. God dag. Ja. Det tror jeg, det bliver fint nok. Det håber jeg sgu da. Skal jeg bare stoppe her? Ja, yes, så trykker du bare der, og så holder du den inde, og så bruger man den to gange igen. Ja.